til Moss. Vinder med bolden. Favrskov har plads. De er faktisk 2 mod 2. Hvis Moss kan komme forbi Røfsemar. Det kan hun ikke. Pernille Sandvig, det er hun umådeligt dygtig til. Det er en fin mulighed. De kan få skabt sig her. Hornemann ligger og lurer derinde. Skarpt træk ind i banen. Også lige en tag af i topklasse. Gode kombinationer ligeledes i højre side for Brøndby-holdet. Presser godt. Så løber hun i dybden også. Man kan ikke få den i boksen. Vibeke Andersen især. Men altså ikke rigtig lykkedes med det endnu. Her kan hun måske komme afsted. Vibeke Andersen, nej. Dobbeltdækning på hende. Ikke Vibeke Andersen, naturligvis, som træder et skridt. Skal der det? Et forsøg på at sende Princess Marfo afsted i dybden. Wolfsbak. Flø vinder den her duel. Har kun Cornelia Kramer med foran sig. Får den her. HB Køge topscoren. Og for komme nogle afslutninger på mål og få testet Østergaard. Ja, det er lige netop. Og være god til at rykke den rundt, have tempo i deres pasningsspil, fordi så han altså mulighed. Kramer med indlægget efter Flø. Så kan det godt være, at de kan få forstyrret noget af opspillet. Her, den går en helt forkert. Cecilie Christensen. Stor frispark, hun laver, synes jeg vinder, men spillet får lov at fortsætte stadig på OB-fødder. Det er en glimrende bold, det her frem af Rolsema. Cecilie Christensen. Nordic Bet Liga-kamp fra herrenes næstbedste række. Sønderjyske mod Kolding. Lokalopgør, det ser godt nok. Og det har kun været glemt indtil videre, at HB Køge for alvor har vist sig. Kom ind fra AC Tel Aviv den her sommer. Amerikansk bar. Komme ud med anden intensitet i dueller. Så det er lige meget, hvad man har spillet af position i dag. Det har virkelig krævet hårdt arbejde, og selvfølgelig så vil de ære sig over, at de ikke får mere med end en klapsalve og måske et skulderklap, fordi de holdt distancen i lang. Det er midterforsvaren Røftemar, der har som en af sine spidskompetencer at slå de her dødbolde, og den ligger rigtig godt. Harvey har lagt sig helt ind til keeper Grøn. 5 i løb. Øj!
skal altså komme flere tilbud, og det kommer der altså her på den her dødbold, og den ligger